alle sammen velkommen til en video, som har taget længe at være undervejs, fordi at jeg vil godt have en rigtig god, ligesom jeg prøvede det keyboard rigtig længe, før jeg ligesom anvendte det, så jeg havde sådan, så jeg ligesom vidste, hvad jeg snakkede om. Så nu har jeg haft det keyboard i små 2 uger, lige over 2 uger, og det er et Cooler Master Quickfire XT, et full size mekanisk keyboard med Cherry MX blå switches, som giver det rigtig karakteristiske klik. Og det er sådan, det er ligesom det mekaniske keyboard, de går ud på. Der er jo forskellige lines af switches, som eksempel hvis vi tager en brik af her, med den her nifty keycap puller, så kan se, der er et farvehandel. Og den kan så, der er så forskellige switches, der er grønne, der er blå, der er hvide, der er røde, og der er sorte, så vidt jeg ved. Det er brune. Og de her blå, det er sådan nogle, de er forholdsvis lette at trykke ned. De kræver 40 gram, og de siger et ret højt klik. Og man kan vælge, altså, lige snart du hører det klik, så er knappen faktisk aktiveret. Så du vælger at klikke den helt i bund. Og så hvis du har rigtig lette fingre, så kan du faktisk skrive meget hurtigt på sådan et der. Og det er sådan noget, man virkelig lige, bare det mindste klik. Så de her, de er forholdsvis hårde at trykke, og de larmer. Og så er der er sådan nogle grønne switches, de er rigtig hårde at trykke. De kræver 80 gram at trykke, det er rigtig meget for en lille finger. Og så larmer de stort set meget, hvis ikke mere. Og altså, jeg valgte dem her, fordi jeg kan godt lide den der larm, og det er virkelig bare en sexet lyd og følelse. Og der kommer forskellige keycaps til dem, når vi skal finde, hvis man gider. Men nu gider jeg ikke, jeg vil godt have dem her helt normalt, fordi det føles under det her wast og kunne være anderledes. Altså, alt så er det rigtig, rigtig lækkert keyboard med sådan en gummi beklædt overflade, og kablet det er beklædt med stof. Og der er sådan nogle små fine lille fødder. Man kan sætte på, hvis man gerne vil have det anklet lidt. Og altså, en grund til at købe den her, det er fordi, at jeg spiller faktisk på en laptop, som sidder derovre. Og så fik jeg nemlig en skærm i julegave. Og så er det sådan lidt til at gå på en stationær til at blive konfirmeret. Men jeg tror stadig ud. Så altså alt det her, det er et rigtig høj kvalitet keyboard. Og altså virkelig lækkert. Og det giver den her rigtig, rigtig lækre lyd, man bare kan blive ved med at høre. Men det er bare sådan, hvis man er sur en dag, så er det bare sådan det mest annoying ass at høre på. Altså det er et rigtig lækkert keyboard, jeg kunne klart anbefale det. Det koster 630 kroner inde på computersalg.dk. Jeg ville egentlig også købe det inde på komplet, men det var ikke på lager. Så sådan det. Men altså, rigtig høj kvalitet keyboard, og jeg kan ikke lige lave en unboxing af det, fordi jeg synes, unboxing er rimelig pointløse. Men det var egentlig for den her video. I må have det godt til sidst igen. Hej hej.